Hej og god formiddag. Så er vi klar til at gå i gang med dagens event her. Jeg skal lige beklage, at vi blev et par minutter forsinket. Men jeg vil gerne på vegne af H.C. Andersen Capital byde velkommen til den her gennemgang af regnskabet fra 3. kvartal 2023 fra Norden, som kom ud her til morgen. Mit navn det er Rasmus Køjborg, og jeg har fornøjelsen at byde velkommen til CFO Martin Badsted, som vil tage os igennem tallene og sådan den seneste udvikling. Så stort velkommen til dig, Martin, i første omgang. Og inden jeg helt overlader ordet til dig, så vil jeg selvfølgelig også byde stort velkommen til jer, der lytter og ser med. I kan stille spørgsmål som sædvanligt i chatten, og så skal jeg nok sørge for at publicere dem undervejs. Og så tager vi dem enten i løbet af præsentationen, hvis det passer ind, eller også så samler vi i hvert fald op på alle spørgsmålene til sidst. Men med det, så vil jeg overlade ordet til dig, Martin. Værsgo. Ja, men tak skal du have, Rasmus, og velkommen til alle lytterne til denne præsentation af vores Q3-regnskab. Jeg skal selvfølgelig starte med lige at sige, at vi kommer til at tale lidt om fremtiden indimellem os, og det er selvfølgelig behæftet med usikkerhed, så man bør læse, hvad der står på denne side. Men ellers så vil jeg sådan set hoppe direkte ud i det og sige, at helt overordnet set, så synes vi faktisk, at vi kommer ud med et flot Q3, som er in line med forventningerne, som vi siger. Man kan jo se på grafen øverst til højre, at den trend, der har været gældende de seneste par kvartaler med en lidt nedadgående udvikling, den fortsætter ind i Q3 her. Men det er for vores vedkommende virkelig mest udtryk for, at det var nogle helt fantastiske tal, der blev genereret i 2022. Vi genererer $99 millioner i netindkom i Q3, og det er stadigvæk et fantastisk højt resultat. Det kan man blandt andet se jo nedenunder på grafen, der viser return on equity. At det tal altså svarer til et return on equity på 27%, når man annualiserer det. Det er skabt i et tørlæsmarked, som faktisk generelt har været temmelig svagt og vanskeligt at navigere i. Der har selvfølgelig været et godt tankmarked, så det bidrager væsentligt til indtjening. Så vil jeg sige, at vi købte jo nogle projects and parceling aktiviteter omkring juni måned. Og den integration går rigtig fint, det kommer jeg lidt tilbage til. Derudover så er det værd at fremhæve, at vi har annonceret ansættelsen af en ny COO, i tillæg selvfølgelig til ham, vi har over på FST, med en, der skal være ansvarlig for den business model, som vi kalder Assets & Logistics, med henblik på selvfølgelig at skabe lidt mere momentum og lidt mere vækst i den del af forretningen. På baggrund af de gode resultater, der har vi igen annonceret en dividende på 10 kr. Per aktie og et aktietilbagekøb, så vi resonerer omkring $76 millioner ud til aktionærerne. Og med den del af året, som allerede er gået på god vis, så hæver vi bunden i vores estimat, så vi nu forventer et helt års netindkom på mellem $380 og $420 millioner. Lad os dykke lidt mere ned i financials. Man vil kunne se her, at 9 måneders EBITDA er $560 millioner, og det er $177 millioner for kvartalet. Det er selvfølgelig nedad i forhold til sidste år, og det er jo blandt andet, fordi tørlæsmarkedet er noget sværere. Og også i tank har vi faktisk, på trods af et meget stærkt marked generelt, set, at raterne har været faldende i forhold til sidste år. Vi som sagt genererer $99 millioner i netindkom, og det er fordelt med $69 millioner i vores Assets & Logistics og $30 millioner i vores Freight Services & Trading forretning. Og det vil sige, at den udvikling, vi så sidste år, hvor det var FST, der dominerede, den er nu vendt om. Og det siger jo selvfølgelig noget om den robusthed i vores forretning, som vi har bygget op med den forretningsmodel. Vi genererer en meget fin free cash flow, så på de $99 millioner netindkom er der faktisk $109 millioner i free cash flow, når man lige trækker den akquisition ud, vi lavede hen over sommeren. Og det bidrager jo stadigvæk, hvad skal man sige, stærkt til vores balanceposition, hvor vi nu har en net cash position på $34 millioner. Vi har generelt fortsat vores fokus på det, vi kalder at de-riske vores position, og det vil sige at generelt tage dækning, når vi synes, at det var attraktivt. Det har været primært i tørlast, men i en vis omfang også i tank. Og så har vi som noget nyt faktisk inkluderet to grafer her, som viser lidt om vores position øverst. De røde søjler viser, hvordan vi netto, hvor mange netto-skibe, kan man sige, vi har i de forskellige kvartaler inden for tørlast, og nederst det samme med de blå søjler, hvor meget vi har inden for tank. Og man vil bemærke i tørlast, at vi faktisk generelt har mere last end skib lige de kommende par kvartaler, og en relativt lille nettoposition åben,
i slutningen af, eller fra midten og til slutningen af 2024. Og det er en refleksion af, at vi tror, at tøjlandsmarkedet generelt vil være sådan relativt subdued og svagt i den kommende tid. Men vores position på den lidt længere bane, som man kan se her, er klart et udtryk for, at vi synes, at den lave ordrebog og generelt gode fundamentals vil blive attraktiv, eller vil gøre markedet mere attraktivt, når vi kommer lidt igennem 2024. I tank kan man sige, at vi vælger egentlig at opretholde en ret høj eksponering mod det marked. Den dækning, vi tager, er primært udtryk for, at nogle gange synes vi, at TT-markedet kommer op i en pris, hvor det meste af upside'en faktisk allerede er priset ind. Og så kan vi, synes vi, faktisk få det meste af gevinsten, uden at fortsat løbe en stor markedsrisiko. En kort update på den akquisition, som vi gennemførte af Projects and Parceling aktiviteter i sommer. Det går rigtig fint med integrationen, og vi er rigtig glade for den ekspertise, som den her organisation bidrager til vores egen organisation. Vi synes, de komplementerer hinanden godt, og vi har allerede set, at der er en del af de synergier, vi havde i vores case, som bliver realiseret. Det gælder både, hvor vi deler skibskapacitet, særligt ned i vores eget handysize-segment, men det gælder også på indkøbs- og kostsiden, hvor vi med den stordriftsfordel Norden har, generelt kan se, at vi har nogle ting, vi kan gøre smartere og billigere, end man har kunnet i den aktivitet tidligere. Så vi synes faktisk, at det går rigtig fint, og vi har egentlig set, at de har leveret et EBITDA på $7 millioner i kvartalet. Også på ESG-fronten synes vi, der sker spændende ting, som vi arbejder på. Et af vores kernemål er jo at få reduceret emissionsintensiteten, som vi kalder EEOI. Og den er indtil nu i kvartalet ned 5% year on year. Og det er jo drevet af dels, at farten er sat ned på skibene på grund af det lidt svage marked, og en generel optimering af den måde, vi driver vores skibe på. Så købte vi jo hen over sommeren en minoritetspost i et teknologiselskab, som hedder MashMates, som vi regner med kan hjælpe os med at få adgang til CO2-fri biofuel i fremtiden. Vi synes, de har en rigtig spændende teknologi, som gør, at den biofuel, som de kan producere, formentlig med nogle fremtidige udviklinger og flere tweaks, kan komme ned og blive konkurrencedygtigt på prisen med helt almindelige fossile brændstof. Og så tror vi virkelig, at det begynder jo at blive interessant for shipping at bruge den her slags brændstof. Så har vi lavet en anden ret spændende kontrakt med noget, der hedder Tech Resources, hvor vi har committet os til at levere emissionsforbedringer på 25% på de afskibninger, vi laver med dem. Og det er en kombination af både at finde rigtig effektive moderne skibe, eventuelt bruge biofuel på nogle afskibninger, og så generelt optimere rejseplanlægningen på de skibe, både med ruter og fart osv. Det bringer mig til vores guidance og final remarks. Vi løfter bunden af vores guidance, sådan så vi nu på gruppeplan forventer en indtjening mellem 380 og $420 millioner. Man kan jo se med det, vi allerede har lavet year to date, og så det spænd, vi lægger ud for hele året, det indikerer, at Q4 stadigvæk vil fortsætte trenden, den nedadgående trend, som vi har set igennem året. Og det er jo blandt andet dels fordi, at i tanker operator, er det i stigende grad jo nogle marginer, der er under pres, fordi det, der koster at leje skibe ind, stiger, uden at salgspriserne, kan man sige, på fragt stiger tilsvarende. Så der bliver marginerne trykket sammen. Og i tørlast inden for FST er markedet ret svært at agere i lige i øjeblikket. Periodeskibene er stadigvæk ret dyre, og det kan man også se i vores volumetal, at hvis man prioriterer marginer over volumen, så er der sådan lidt lavere aktivitet end tidligere. Den udvikling tror vi også kommer til at fortsætte ind i hvert fald i første halvår i 2024. Og det vil sige, at vi her egentlig siger, at den margen, som vi forventer for næste år i FST, godt kan falde under det historiske gennemsnit, som har været omkring $750 per dag. Meget kan selvfølgelig ændre sig, men det er sådan, som vi ser verden lige nu. Til
Til gengæld på Assets & Logistics, der opererer vi med relativt høj afdækning, og vi har stadigvæk, synes vi selv, en rigtig interessant position, der er vendt primært mod tank, og så i tørlast primært mod den lange ende, altså det vil sige slutningen af 24 og ind i 25. Og vi er selvfølgelig stadig committed til at udbetale 50% af vores indtægter minimum i dividende til aktionærerne. Og det bringer mig så til vores sidste slide her i dag. Vi synes, vi leverer et godt kvartal, $99 millioner i net income, i hvad der egentlig må siges at være et ret svært tørlastmarked, så vi er meget tilfredse. Og vi opererer stadigvæk et tankmarked, som vi forventer holder sig rigtig stærkt og bidrager positivt til vores indtjening i de kommende kvartaler. Integrationen af Project Compressing kører som den skal, og vi fortsætter jo med at udlåne ganske betydeligt beløb til vores aktionærer. Med det vi annoncerer i dag her, har vi sammenlagt udlånet omkring $1 milliard siden 2020. Og det er klart, at de tal, vi leverer her, bliver ved med at addere til den track record, vi rigtig gerne vil vise jer som aktionærer, at vi rent faktisk kan levere gode returns og gode marginer i begge vores forretningsenheder på lang sigt. Så tak for jeres attention, og nu tror jeg, vi giver ordet tilbage til Rasmus og jeres spørgsmål. Tusind tak for det, Martin. Jamen lad os tage nogle af de spørgsmål, der er kommet ind, og vi kan egentlig starte her med den sidste slide i forhold til jeres guidance her, for der er selvfølgelig kommet lidt spørgsmål ind, og du var også lidt inde på det i forhold til, hvad der implicit ligger i Q4. Men nu er det et langt spørgsmål. Jeg prøver lige at tage sådan de vigtigste ting, men vedkommende roser jeg i hvert fald for et flot regnskab og et veldrevet virksomhed og en god forretningsmoral og professionalisme og sådan nogle ting. Men vedkommende kommer så ind på det her med, om jeres guidance skal være lidt konservativ, implicit de her $23 til $63 millioner vil det jo så være i jeres Q4. Og sådan når man kigger på vedkommende peger lidt på nogle ting, altså Q4 bør være indbringende i forhold til, kan man sige, i forhold til transport med energi og forskellige andre ting. Så vedkommende, ja, spørger lidt ind til det her med, og også, jeg tænker også lidt på, hvor meget visibilitet har du på den implicite guidance der? Er det også fordi, der er en stor del usikkerhed i Q4, eller er du egentlig ret firm på, hvordan Q4 kommer til at se ud på nuværende tidspunkt? Jeg tror egentlig, at jeg vil prøve at dele svaret lidt op i to dele, så der er sådan den underliggende drift med de ting, der sådan er normale. Og der er der jo ikke så lang tid tilbage i året. Oktober er jo også et vist omfang bag os, og vi opererer med relativt høj dækning, så den del, den føler vi, at vi har en pæn visibilitet på. Men man må bare sige, at vi driver en meget stor forretning med tæt på 500 skibe, og der skal ikke flytte så meget på f.eks. et skibssalg eller nogle af de her sublease gains, når vi charter skibe ud, eller andre ting, der lige pludselig gør, at nogle estimater kan ændre sig. Så jeg synes egentlig, at have et spænd på plus minus 20, altså 40 i alt, det er egentlig, det kan næsten ikke blive mindre i forhold til den største forretning og det aktivitetsvolumen, vi driver. Godt, meget fint. Og så er der egentlig et par spørgsmål, som centrerer lidt om det samme. Der er en, der spørger på produkttank. Hvilke risici ser I for supply-demand-balancen sådan short-term på et års horisont, skriver vedkommende her i parentes. Og så er der en anden, der spørger sådan lidt i samme boldgade. Hvordan ser det ud med nye skibe i henholdsvis tørlast og tank i årene 24-26 så? Ja, det er nogle virkelig gode spørgsmål. Så hvis vi starter med tanksiden, så er vores egentlig base case, at tankmarkedet holder sig rigtig stærkt i den kommende tid. Hvis man skal lede efter risikofaktorer, jamen, så vil jeg sige, så er det nok oil demand drevet af makrosvaghed. Så hvis det er sådan, at verdensøkonomien bliver sværere end den her lidt bløde landing, som jeg tror, at konsensus måske forventer lige nu, jamen, så kan det sætte sig i oil demand, og det vil selvfølgelig også sætte sig i efterspørgselen efter tankskibe. Så det er sådan en ting, som kan ødelægge billedet lidt. Så ser vi jo også, at efter sanktionerne er kommet i stand for snart, ja, det er jo egentlig et års tid siden, så finder markedet nogle gode løsninger. Og det vil sige, at vi har allerede jo kunne se, at spotmarkedet er faldet i 2023 versus 2022. Og den effekt kan man muligvis godt frygte fortsætter. Altså det vil sige, at de addede distancer, vi har set, ikke længere bliver større.
og noget af den, den uro og panik, der har været indimellem, heller ikke vil genfinde sig. Så det er sådan den ene ting, hvis man skal tage de negative briller på. Omvendt, så vil vi stadigvæk sige, at markedet er så fint balanceret, at hvis der kommer nogle disruptions, vi så noget af det med den her, det her meget kortvarige russiske forbud mod dieseleksport, som næsten ikke noget at blive til noget. Men der kan komme den slags ting, og hvis de rent faktisk får lov at sætte sig, så kan det også give højere rater. Så egentlig synes vi, at der er både upside og downside i det tankmarked. Men vores base case, som sagt, er, at det holder sig stærkt. Så bliver der også spurgt meget til nybygninger, og det gælder også i produkttank, at efter en lang periode, stort set uden ordre, så har vi faktisk hen over sommeren set noget af et lille mini-boom i ordering. Og det vil sige, at produkttank-ordrebogen er oppe i nærheden af 10%. Det er så ikke noget, der lige rammer her på den helt kort bane i 2024, det er nok mere noget i 2025-26. Men det vil sige, at der er sådan lidt nogle skyer, der trods alt samler sig derude. Det vil dog stadigvæk sige, at en ordrebog på 9-10%, det er lavt, og hvis man endda også tager crude ordrebogen med, som er endnu lavere, jamen så snakker vi om 5-6% for tankmarkedet samlet set. Og det vil sige, at vi kan faktisk godt kigge ind i et tankmarked, der kan holde sig på nogle meget pæne niveauer i ret lang tid fremover. Og lidt samme billede på ordersiden ser vi i tørlads, hvor ordrebogen også er i nærheden af en 9%. Og vi regner faktisk med, at der også her vil være lidt scrapping. Så flådevæksten, når vi kommer sådan lige ved 24, 25, 26, tror vi bliver meget moderat. Og det vil sige, at den her makro-slowdown, som jeg tror ligger i de fleste estimater lige her for 24, når den sådan vender lidt mere om, og verdensøkonomien accelererer lidt igen, så er der rigtig gode fundamentals lidt ude på den lange bane, også i tørnes. Meget fint. Og hvordan, Martin, hvordan er dynamikken sådan på new builds? Man kan se, der er jo en række af de her skibe, er måske bestilt for år tilbage, kan man sige, 21-22, hvor raterne lå på nogle andre niveauer. Man kan sige, funding cost er kommet op i mellemtiden. Kan nogle af de her ting lige pludselig komme i markedet ret hurtigt igen, kan man sige, i forhold til at skifte ejer og lignende, i forhold til hvem det er, der har bestilt de her ting? Fordi det netop er måske svært at skaffe funding og lignende, således at der faktisk kan komme nogle fine muligheder for at samle nogle ting op. Ja, du kan sige, som trader, som os, vi drømmer jo om, at der er en bargain lige pludselig, som vi kan få lov at slå til på. Men jeg må egentlig sige jo, at skibspriserne, det gælder både nybygninger, men så sandelig også moderne second-hand-skibe, de holder sig egentlig ret højt. Det kan man jo forstå i tank, fordi spotmarkedet og indtjeningen er så høj. Men det kan godt være lidt svært egentlig at forklare, hvorfor de holder sig så højt i tørlads, hvor spotmarkedet jo har været ret svagt igennem 2023. Og det vil sige, at der er nok købere derude. Jeg tror, der er blevet tjent mange penge i shipping de seneste par år. Og det vil sige, at det er ikke sådan, at der er nogen overhovedet, der faldbyder skibe eller er nødt til det. Priserne holder sig, og det tror vi faktisk kommer til at fortsætte. Med mindre selvfølgelig. Makroøkonomien trækker det længere ned, end vi tror. Meget fint. Og der er faktisk også lidt spørgsmål. Det kan være, det bliver en lille smule teknisk karakter, men jeg mener, du har en slide her om i appendix, hvis jeg lige kan komme om og finde den. Det er omkring det her med de her purchase options, I har. Jeg tror, det var den her slide, som vedkommende refererer til. Vedkommende spørger lidt det her. Nu kan vi se nede i højre hjørne dernede, for eksempel under tank, der står så number of options under 2023, og der står så 9, og vedkommende spørger, så betyder det så, at de har 9 tilbageværende optioner på at købe nogle skibe i løbet af 23? Eller hvordan skal man læse de her figurer? Ja, så vi har af vores optionsportefølje har vi 9 købsoptioner, der kan erklæres allerede i 23. De vil så typisk, okay, også hvis vi forlænger dem, kunne erklæres igen i 24, hvis vi ikke gør det i 23. Så det samlede antal optioner kan man se op i teksten i bullet points, hvor den tredje bullet er omkring købsoptionerne, hvor vi har 29 i tank i alt. Men det vil så sige, at de 29 kan vi egentlig erklære 9 af dem allerede nu, hvis vi ønskede det. Okay. Ja, for jeg tror, spørgsmålet gik lidt på, om de her 9, de så bare, kan man sige, udløb værdiløse, eller hvad skal man sige, hvis I ikke udnytter dem her 23. Men det er altså nogen, der kan udnyttes fra nu, men kan skubbes videre ind i årene frem. Ja, så konstruktionen på de her kontrakter er typisk den, at man har en fast periode på 5 års leje, og så vil man typisk få en købsoption efter 3 år, som varer både altså til år 3, 4 og 5. Men så vil man også have nogle forlængelsesoptioner, typisk 3 til år 6, 7 og 8,
hvor du både har skibet, hvis du lejer det, og du kan vælge stadigvæk at erklære din købsoption. Så det vil sige, at den her optionalitet er meget lang i virkeligheden. Og det vil sige, at der er ikke nogen af dem her, der er i fare for lige nu at udløbe. Så vi sidder, synes vi selv, på en super attraktiv position her. Godt, meget fint. Yes. Så var der faktisk også lidt et spørgsmål til hvad hedder det, grøn omstilling, og det kan være, at jeg lige skal gå tilbage til den slide, du havde på ESG her om den her. Vedkommende spørger lidt til det her med, om hvad skal man sige, er kunderne sådan villige til at betale for den mere pris, der måtte være med at sejle med. Altså jeg tænker, en del af de her skibe, der kan sejle på flere forskellige brændstoftyper, det er vel primært nye skibe. Jeg synes ikke, jeg har set, men det kan godt være, man kan. Det kan være, du gør os lidt klogere på det, om man kan modificere motoren i en eksisterende, på et eksisterende fartøj, eller man skal ud og købe nye, som har den funktionalitet. Men i hvert fald det her med, om kunderne er villige til at betale for den mere pris, der måtte være i det. Altså jeg vil sige det sådan, det her er jo et langt sejt træk, og der er ikke nogen kunder, vil jeg sige, der lige nu bare står sådan i kø for at få lov at betale ekstra for fragt. Når det så er sagt, så oplever vi, og det tror jeg alle virksomheder oplever, at der er et stigende pres fra virksomhedernes egne kunder og deres kunder, om jeg så må sige, igennem hele kæden på at kunne levere noget, der er low emission løsninger, også fragtløsninger. Og det vil sige, at vi føler jo, at den aftale, vi har lavet med Tech Shipments, det er en aftale, hvor vi får noget for det. Altså det er ikke noget, vi gør alene, men vi skal selv læne os ind i det, fordi det kræver nye processer for vores vedkommende. Så jeg vil sige, at det kommer. Vi føler, det er på vej i form af det pres, der er med rapportering på scope 3, og man ligesom skal tage hele sin supply chain med i de emissioner, man bliver målt på. Der opstår et pres, og det pres fører i stigende grad til, at kunderne også trods alt er villige til lige at kigge lidt på regningen. Og det er jo den udvikling, der skal til, fordi den enkelte virksomhed har svært ved at retfærdiggøre at bruge en masse penge på det her, hvis ikke konkurrenterne også bruger penge på det. Så vi synes egentlig, at der er en god, positiv udvikling i gang, men det tager noget tid. Godt. Og så er der en, der spørger lidt her, om den vedkommende nævner, at konkurrenter nævner, at der mangler skibe i segmentet til opstilling af vindmøller, og derfor er der gode rater inden for det her område. Har I samme opfattelse, og er det noget, som for eksempel nogle af jeres eksisterende skibe kan ombygges til? Jeg tror, at jeres nye projekt med Torco, det er primært til transport og lignende af vingerne. Det er ikke opstilling af dem, hvis jeg forstår det rigtigt. Nej, det er rigtigt. Det er to forskellige segmenter. Jeg skal ikke gøre mig klog på i virkeligheden, hvordan det ser ud inden for de vindmølleopstillingsskibe. Jeg kan konstatere, at der er flere, der har investeret i segmentet, men jeg har ikke nogen holdning til, om det er en god eller dårlig idé. Det er ikke noget, vi har den lige på trapperne. Godt. Og så sådan lidt i forhold til, kan man sige, geografien. Der er en, der siger, eller forventer I, at nye restriktioner på passage i Panama-kanalen vil påvirke tank eller tørlast i 2024, og det kan være, Martin, du lige kan opdatere os lidt på, hvad det er for nogle restriktioner, der eventuelt må komme i spil der. Ja, altså det grundlæggende problem ved Panama-kanalen er, at der simpelthen har været alt for lidt nedbør, og det vil sige, at der mangler vand til at fylde sluserne. Og det vil sige, at mængden af skib, der kan komme igennem kanalen, er meget begrænset i øjeblikket. Det pudsige er, når man lige kigger ned på det, så skulle man jo tro, at der lå en lang kø af skibe og ventede, fordi de ikke kan komme igennem. Men folk har ligesom i vores, som vi ser det, inden for vores segmenter i tørlast og tank, der vil de fleste allerede for længe siden egentlig have planlagt med, at du kan ikke komme igennem Panama-kanalen, fordi vi bliver ikke prioriteret. Det bliver containerskibe og lidt dyre LNG-skibe og sådan noget. Så vi sejler typisk ikke derhen for at ligge i kø. Til gengæld har det den effekt, så at alternativet der var sejlet sydom, eller helt at lave nogle andre ruter. Og det vil sige, at det er typisk ineffektivt i markedet, og det er igen, tror jeg, med til at skabe ekstra efterspørgsel efter vores typer af skibe, simpelthen fordi de skal sejle længere for at komme af med den samme mængde last. Så på en sådan lidt indirekte måde, ja, så vil det alt andet lige give lidt ekstra support til demand, både i tørlast og tank. Godt. Og også et andet spørgsmål til geografien. Hvordan fungerer markedet ud af Black Sea, altså Sortehavet, med korn og andet bulk fra Ukraine? Er det nogle områder, I stadigvæk sejler på, eller
eller hvordan er jeres aktivitet der? Ja. Altså, vi sejlede på det, da der var sådan den her egentlige aftale med Rusland. Men lige i øjeblikket er det meget sporadisk, hvad der kommer ud dernede fra. Så det er ikke noget, vi sådan struktureret sejler med. Godt. Og så var der lidt spørgsmål i forhold også til Kina. Man kan sige, Kina synes jo sådan lidt at have skuffet på den sådan økonomiske vækst i forhold til de forventninger, vi stod med i starten af året, hvor sådan coronagenåbning og sådan nogle ting, hvor man regnede med, at Kina ville komme noget op i gear igen. Og det er ikke sådan været tilfælde. Er det også noget, I har oplevet på tørlast? Og kan man sige, hvor vigtig er Kina i det her samlede marked, og hvor meget spiller det måske ind i forhold til, kan man sige, den mere kapacitet, de tager på tørlast frem, når I får jo leveret nogle nye skibe om en kort overrække, ikke? Er noget capsize, I har været bestilt, som jeg husker det i hvert fald? Ja. Kina er stadigvæk helt ekstremt vigtigt for tørlast. Det er nok i omegnen af 50% af alle volumener, der bliver fragtet i verden. Det går ind til Kina. Så det er ekstremt vigtigt. Det, der er ret interessant ved udviklingen i år, det er, at selvom du har ret i, at Kinas økonomiske udvikling har været noget langsommere og været lidt en skuffelse, jamen så har de importeret ret mange råvarer stadigvæk. Det vil sige, at der har faktisk været pæn gang i stålproduktionen. Vi har set en solid vækst i jernmalmsimporten og kulimporten. Så der er noget, der tyder på, at der stadigvæk faktisk er gang i nogle af de sådan lidt mere de aktiviteter, der er inden for, kan man sige, energi og tung industri. Så der kan man sådan set ikke helt se nedturen. Men vi tror egentlig stadigvæk på, at når Kina sådan får lidt mere gang i hjulene igen hen imod, kan det sige, ind i 24 og hen imod 25, så er der stadigvæk et pænt demand, positivt demand bidrag fra Kina. Godt. Martin, tiden er så småt at løbe fra os, men lad os tage et par hurtige spørgsmål. Der er en, der refererer til, at de for nylig har solgt to MR-skibe, fordi hvad det var, det 34 millioner dollar, I fik for dem. Om du sådan lige kort kunne belyse lidt omkring altså det asset play på tank, fordi som vedkommende skriver, de høje rater må formodes at vare ved over de næste år endnu, men det er måske så samtidig også afspejlet i prisen, så det faktisk nogle gange godt kan svare sig at lave et salg nu. Ja, det er jo lidt den overvejelse, at vi synes, at nogle af de her priser på tankskibe er kommet op i et niveau, hvor man kan sige, at det meste af det, jeg kalder upside'en, det er sådan set regnet ind. Det får man betaling for, og det vil sige, at man kan stikke noget profit i lommen og så ikke have den store risiko på. Det kan jo gå galt, det her. Og derfor synes vi egentlig, at risk-reward-balancen i tank tilsiger en lidt forsigtig approach, hvor vi, som vi siger, de-risker vores portefølje lidt. Og det vil sige, at altså sælge et par skibe og tage noget dækning. Og man skal jo huske, at lad os nu sige, at vi tager fejl, og markedet bare buller derud af i flere år endnu, men så har vi jo alle vores købsoptioner og forlængelsesoptioner. Så vi synes faktisk, at vi stadigvæk har masser af god upside til tankmarkedet, men synes alligevel, at det er fornuftigt lige at stikke lidt gevinst i lommen. Godt. Og så også igen en, der roser flot for et flot regnskab her. Og så spørger vedkommende, tør du spå om størrelsen af udbyttebetaling i 2024 i forhold til 2023? Jeg tænker, du har ikke guidet på noget for 2024, men din udbyttepolitik kan du da i hvert fald så lige genopfriske os på. Den tænker jeg, den er jo stadigvæk gældende i hvert fald. Så må man jo kunne lave sit regnestykke selv. Så. Ja, så vi har jo en udbyttepolitik, der siger minimum 50% af netindkommen udbetaler vi i dividende. Og den står vi ved, så det er i hvert fald et holdepunkt. Så kan man jo sige, at vi har en utrolig stærk balance med netto cash på 34 millioner dollars. Så der er vel stadigvæk, lidt afhængig af, hvor mange muligheder, der kommer for at investere, så er der i hvert fald stadigvæk plads til at også give gode udbytter næste år. Meget fint. Og så lad os lige tage den sidste ting, for det er altså, der bliver boet lidt i det her stadigvæk med din guidance, implicite guidance i Korea, hvor vedkommende siger her, og om det ikke er meget, meget konservativt, det I har sat. Jeg tror faktisk, han bruger tre gange meget, men du har været inde på det, men jeg synes lige, jeg vil stille det til dig igen her til allersidst, sådan at alle følte, de havde fået svar på deres spørgsmål i hvert fald. Jeg ved ikke faktisk, hvad jeg skal sige mere. Det er klart, vi har da et ry for at være konservativ, men når det så er sagt, så vil jeg sige, det er stadigvæk fair at sige, at der er rigtig mange ting, der bevæger sig, og nogle af de her tal, de hopper altså op og ned fra dag til dag.
Og det vil sige, at det her er vores bedste bud på et fair range, som vi ser det lige nu. Det er meget fint, Martin. Tusind tak for at stille op i dag her for Norden og for en masse gode svar på, på de her spørgsmål. Tak skal du have, ja, og tak for alle de gode spørgsmål. Det er virkelig dejligt at se interessen. Det vil jeg også sige herfra. Tusind tak til jer, der lyttede og så med og stillede en masse gode spørgsmål. Tak for det. God dag. Hej.